Og så er det bare slipper bremsen, og så kører vi. The green, the green. 59. Og skulle det blive 60, så gør det heller ikke noget. Vind 66. Ja. Det er for meget, tror jeg. Så noget. Ja. Det har fået. Ja. Næsten lidt ned, flaps op. Lys af. Ja. 70 skov. Det må du få at dreje højre venstre. Ja. Kigger lige. Og hvis du lige snitter til højre for de der vindmøller derude, så bliver det nok retning. Okay. Vi har lige bedt om IFR clearance, og vi har fået lov til at climb til 3000 fod. Så jeg siger my controls. Du tager lige brillerne på. Ja, så er solbriller af, og så er de der på i stedet for. Ja. Ja, så siger jeg your controls. Du er lige gået IMC, så du skal have næsen op, den røde prik op på 10 graders nose high. Og så skal du være klar, du skal i gang med dit instrument scan, så du skal være klar til at lave level off her, når vi når derop. Og det, du skal næsten helt op, du er 50 fod før er det ikke... Og når vi skal dreje til en heading, så er det en god idé at bruge heading selectoren. Ja, okay. Ja. Jeg vil gerne have, at du laver et højre drej med rate 1 til syd. Højre drej og rate 1 til syd. Så du sætter først lige 180 grader der. Ja, ja. Og cirka 100 knop, det er 10% der, det er 10, og så 7 til, det er så cirka 17 graders højre krængning, du skal lave. Ja. Men du skal holde den lille røde prik på nøjagtigt samme sted på horisonten. Så du starter med at dreje til højre. Ja, fint, stille og roligt. Og du får lige turn og bank indikatoren med ind i dit cross-check. Ja, se, der har du rettet 1 lige her. Ja. Og hvis du bliver skubbet lidt rundt af turbulens, så bare hold din position på den kunstige horisont. For lige snart vi er ude af det igen, så kommer du tilbage til udgangspunktet. Ja, det er rigtigt. Næsen lidt op nu, hvor at højden den dropper lidt, yes. Og når næsen skal op, jeg skal have gashåndtaget så. For at kan holde hastigheden, ja. Ja. Og når du er steady her, så kan du lave et venstre drej til nord igen. Yes, jolly good.
Det er, når man holder hastigheden og holder den samme position på den kunstige horisont, så fungerer det. Men den skal bare ikke drive mange grader på den kunstige horisont, før du begynder at få deviationer ud af det. Ja. Og der er lidt for sent, der kommer ud der. Ja. Yes. Der er ingen af os, der kan flyve perfekt, men det vi tilstræber, det er lige så snart, at vi kommer ud fra de parametre, vi skal have, så forsøger vi at korrigere tilbage. Ja. På den måde, så bliver de korrektioner, de bliver meget små og minimale, og så er det meget, meget nemmere at håndtere. Ja, vi laver nøjagtigt det samme en gang til, bare den her gang bare med 30 graders krængning. Det vil altså sige ud til den første store streg, eller tykke streg på din kunstige horisont. Ja, og heading selectoren ned på 180 grader. Ja. Her ser du så, at så skal næsen løftes en anelse højre for at holde, og så skal lige lidt power på for at holde fra den. Du må ikke være bange for at korrigere med noget gas. Nej, Ja. så. Yes, jeg kommer syd. Godt, ja. Så går direkte over til nord, ja. Og hvis du ser din turn og bank indikator, så kan du se, så er det noget mere end ret et drej. Ja. Ja. Og så når man kommer ud af sådan noget, så skal alle parametrene på plads igen. Ja. Ja. Prøv det samme en gang til, nu med 45 graders krængning. Og det vil altså sige, det er midtvejs mellem de to store tykke streger eller lange streger der. Ja. Ja. Og vi starter først til højre, til syd. Jeg satte med den der hvor. På pinden, ja. Bare små bevægelser hele tiden. Prøv at se din hastighed. Og så skal der rulles ud nu. Ja. Ja. Der går den anden vej. Ja. Sætter den lige først. Hvad er din hastighed? Og der var nord. Ja, der var nord. Det var stærkt. Ja, det gør det. Ved du hvad, du drejer lige på syd igen. Bare normalt drej til syd. Ja. Det må du selv om. Og når vi er steady på heading syd, så vil jeg gerne, du climber til 5.000 fod med 100 knop. Ja. Og fuld power. Og undgå de der sådan jerking bevægelser i pinden. Bare stille og roligt. Ja. Og korrigere ganske smooth. Yes, sådan der, ja. Prøv at tage det i etapper. Det der, det er nok lidt rigeligt. Prøv det omkring, ja. Og så bare hold den der. Så har vi et kald, der sidder
1000 to go. Okay. Ligeledes når vi når 300 to go, 300 to go. Og når du er klar, så vil jeg gerne have et descent med 100 knop og 20% power ned til 1800 fod. Jeg er på vores side her. Ja, du gør bare 20% power nu. Derude var. Yes. Og når du har de 100 knop, sænker du næsen bare en lille smule. Det går jo fint det her, Niels. To go? Ja. Her kom vi ud af skyerne, så du må tage brillerne op. Godt, vi er 1800 fod, og vi vil gerne have lov til at gå IFR. Ja. Og så siger ATC, ja, climb to 5000 feet. Så du climber til 5000 fod. Ja, altså briller på eller? Ja, det kommer, vi er jo ved at tage nu. Ja, okay, ja. Så siger vi fuld power her. Og 73 knop climber vi med den her gang. Nu er det... Og heading south. Heading south, ja. Ja, så klapper du i. Her gik vi IMC. Og nu har du ingen ydre referencer længere. Nu er du udelukkende instrumenterne. Nej, men stadig med 73, eller gør jeg sådan noget? 73. Og så siger ATC, turn right heading 360. Right heading 360. Heading select igen. Ja, og der var det et drej, yes. Og nu flyver vi kun... Ja, vi skulle gerne flyve 73, så der, ja, hold næsen der, indtil du har 73. Right heading 090. 090, ja. Another go? Ja.
kig ud. Hvor er vi hen? Hvad har vi? Er det Læsø, vi har, eller? Det er lige nøjagtigt Læsø, vi har her. Ja. Du klapper i igen. Godt. Ja. Og så skal vi... Går du 20% power? Og 100 knop. Og så skal vi descend til flight level, eller til 3000 fod. Med 100 knop. Ja, 3000 fod, 100 knop. Ja. Og jeg siger right hand turn to west. Right hand turn to west. Ja. Og det er en heading block ind. Prøv at se, det er en krængningsviser. Ja. Der ligger rette 1. Yes. Og det er cross-checket i gang igen. Du finder punktet på din kunstige horisont. Og holder det. Ja, 380 op. Ja. Ved du hvad, jeg siger Mike Controls her. Ja. Så spørger Aalborg Oscar Hotel Papa, what is your position in relation to Alpha Alpha Lima VR? Okay. Jeg skal lige se, hvor jeg er Alpha Alpha Lima her. 116.7, den har vi så her. Ja. Og det der er vigtigt her, det er, den er tuned, men Identifier, ja. Identifier. Ja. Det var noget af det. Ja, der var den. Så det er rigtigt. Yes. Vi vil også have DM'en med. Du trykker den Identifier vi også lige. Ja. Ja, godt. Så trykker du den ud. Så nu har vi tuned og identified. Ja. Ja. Så kan vi begynde at finde ud af, hvor vi er henne. Ja. Så vil jeg gerne have en from-indikation. Okay. Så jeg kan se, hvad radial jeg får. Ja. Hvad vil du sige? Radial hvad? Hå? Hvad
Hvad radial er vi på? Altså jeg vil sige, at vi var på 55, men ja. Kan det passe? Kan det passe? Radial 55, og hvor langt er vi ude? Vi er 15 nautiske. Ja. Så det er jo så... Ja. Det herude sted? Ja. Ja. Det passer da meget godt. Okay. Ja. Men se, i stedet for at gøre det, så... Har du en 2 indication, ikke? Det er vi enige om. Jo. Så står radialen også hernede i bunden, ikke? Ja, okay. Så ved du, at du skal flyve heading 230 for at komme ind til Alfa Lima. Godt, så sætter vi heading 230 i open source. Inbound Alfa Lima descent to lowest sector altitude 1800 feet. Okay, descent. Inbound Alfa Lima. Så gælder det bare om at holde den centreret. 230 skal du flyve heading i hvert fald. Ja. Husk alle dreje, det er rette 1. Ja. Ja. Ja, det er sikkert fint det her. Mere skal du ikke i hvert fald. Mere skal du ikke korrigere. Du med? Ja, okay. Og du vil finde ud af Alfa Lima VOR, den står altid sådan heroppe nordpå, står den og svinger lidt. Okay. Ja. Når du har fundet den heading, du gerne vil flyve, så er det vigtigt, at du holder wings level, og så bare holder den. Ja. Altså jeg skal ikke jagte den ud nu, altså? Kun lidt. Og så giv den 5 eller 10 grader og rulle wings level og se hvad det giver. Ja. Og så bare analysere. Er det nok eller er det ikke nok? Det ser fint ud det der, den kommer stille og roligt tilbage. Ikke? Og når den så er inde i midten, jamen, så tager du så 5 grader til højre igen. Ja. Du kan se den står og svinger. Det var fedt til år. Ja. Så røg vi ud af skyerne, så du må clear. Og vi er stadigvæk kun clear 1800 fod. Godt, og ATC clearest, hvad hedder det, jeg er fra cancel, you may continue VFR. Okay. Ja, så vi er det sendt ned i 1000 fod. Og vi er jo ind og lande nu. Ja.